Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg undrer nok lidt over, hvorfor far ikke er her. Det er godt nok, fordi jeg er syg. Men han er altid syg. Så her er jeg. Hej venner. Nå Ejgil. Hvad så min ven? Hvad så? Hvilken dag er det i dag? Det er nåtte. Vi leger lidt det den 8. Ikke også? For at være helt ærlig. Vi nåede ikke at lave en i går. Nej, det gjorde vi ikke. Det kan godt være, at jeg kan se, at der står den 9. hvornår den er blevet lagt ud, men Det er live. vi nåede ikke at lave en i går. Hvordan er det at lave julekalender med sin far, når ens mor og far de ikke bor det samme sted? Det er fint, fordi så ser jeg dig nærmest hver dag. Ja, det er ikke lidt dejligt? Det synes jeg med også. Jeg er glad for, at du siger, skat. Ja. Okay, men I ved godt, hvorfor vi er her. Så der er ikke nogen grund til at tage omkring busken mere. Vil du præsentere aftens overraskelse? Så det er den 8. i dag. Og Den 8. hvor er den 8. Og 8 er jo faktisk mit lykketal. Nej, det skulle jeg ikke have sagt. Og hvis du lægger det ned, så er det jo også et uendelighedstegn. Jeg håber, at den er uendelig stærk, den her. Hvad tror du? Husk ikke at kigge på styrken, ikke? Yes! Bolsjer. Woohoo! Okay. Og ikke skære dig, vel? Au, jeg skærer mig. Au, au, au. Sådan der. Linebom. Nej, far, nu er der jo 2. De fleste gange. Det er bedst, du ikke lige læner dig op på strygebrættet. Vil du lade være med det, Svend? Så lad være med at tak. Er det til mig? Ja. Du må godt dufte. Jeg har set Claus gøre nogle gange også. Jeg dufter ikke sådan noget. Slik. Skal vi prøve? Du ved, du kender mig. Jeg skal lige... Jeg håbede på, at du ikke gjorde det den her Ja, gang. men det kan jeg altså ikke komme udenom. Skål! Wow. Og folk kan ikke vente på, at du sidder og sutter et helt bræk til, vel? Nej. Okay, hvad siger du? Hvad er din oplevelse? Nej. Okay, min oplevelse, den skifter lidt nu. Ja. Jeg havde sådan en forestilling om, at den ikke var stærk. Det er som om Claus han vendede mig til. At det ikke rigtig er stærk. Nej. Den sender blandet signaler, den her. Gør den ikke det? Den siger både, at jeg er helt vildt sød. Den siger ikke 15. Jeg er også lidt stærk. Den siger ikke 15. Den siger ikke 15. Nej. Afsig 12. Nu begynder den ligesom at sige, hvad den gerne vil. Med sådan lidt. Vil du sige 12? Ja. 10 afsnit. Jeg ved ikke, om jeg er blevet hærdet af det her, den her rejse, men jeg synes ikke, den er så stærk. Jeg vil nok sige, det tror jeg, jeg sagde sidste gang. Nok en 10'er. Nej, Hvad tror du? jeg vil også sige den oppe i 10'erne. Op i 10'erne. Skal vi prøve at se? Ja. Jeg åbner, du kigger. Hvad? Det er en 3'er. Forstår det ikke. Jeg tror, at det er det. Jeg tænker, hvad gør vi nu? Skal vi lige runde den af? Okay. Har du nogle afrundende ord? Ja. Farvel. Ja, farvel. Tak for det her. Vi ses lige om lidt. Ja, stativet er her ikke i dag.